Hej, lad os se, hvordan vi kan oprette en tegningsliste i Revit. Når vi har ligesom klargjort vores tegninger og lagt på sheet, papir, så kan vi i vores browser se hernede, at de er ligesom lagt ind på sheet. Jeg står på fundamentplan, jeg har situationplan osv. Numrene er givet til dem, og de er klar. Så kan vi lave en liste over dem med nogle bestemte oplysninger efter vores valg. Og det kan vi lægge på et sheet med et nummer, der gør, at den står heroppe. Det vil sige, at den kommer til at fungere som en indholdsfortegnelse for vores tegninger. Inden vi går i gang og tjekker tegningerne, så kan man se på det her liste, hvilke tegninger der er, altså navn, nummer, eller hvad man har lyst til at tilføje til de her liste. Så lad os nu lave en liste. Som sagt, listen bliver lavet over tegninger, som er lagt på sheet. Så det giver en fast mening, når vi har tegningerne på sheet. Under View, Schedules, Sheet List. Her der er to lille ruder, bokse. I de venstre der er nogle navne, nogle titler, som vi kan vælge. Og de er oplysninger, vi gerne ville have. For eksempel, hvis jeg nu går ind og siger sheet number, jeg vil gerne have tegningsnummerne i min tegningsliste. Det er dem her. Så vælger jeg den. Så med den pil overfører til højre, det betyder, nu bliver den tilføjet listen. Date på tegningen, eller datoen for udskrivelse, det er de i stedet på her. Jeg sender den også til højre. Jeg vil gerne have navnet på den person, der har tegnet den. Drawn by til højre. Dato, og så tegningernes navn, sheet name. Og det er simpelthen de, der står her, for eksempel tegningen, situationplan, fundamentplan. Det er en god oplysning på her på listen. Når vi kigger på de her navne, vi har valgt, de første heroppe, de kommer til at det står til venstre i vores tabelliste, og så nummer 2 kolonne, nummer 3 kolonne, og så til sidst sheet name. Jeg ændrer lidt på rækkefølgen, fordi jeg synes, det er mere praktisk. Når tegningsnummeren kommer først, så er det måske bedst, at tegningsnavnet bliver bagefter. Jeg markerer den, der skal flyttes i rækkefølgen, med den mover den opad. Nummer 1 sheet number, nummer 2 sheet name, sheet liste. Det passer nu til mig i hvert fald. Hvis der er noget, man har valgt for meget eller fortrudt, så kan man ligesom markere den, for eksempel drawn by, hvem der har tegnet det, med den pil, fjerner den fra vores liste og tilbage til Revit-listen. Men den skal være der, så jeg har valgt den sådan derovre. Og så siger jeg bare OK. Så har vi en tegningsliste. Her kan vi se tegningsnumrene. Her kan jeg se navnene på dem, datoerne, og så hvem der har tegnet dem. Vi skal arbejde måske lidt mere på den her tegningsliste. Nogle gange det er nødvendigt, for eksempel hvis kolonnerne er ikke bredt nok, hvor teksten bliver som delt i 2 linjer. Hvis der er plads til, så det er lidt upraktisk, at det sker sådan. Så kan vi ligesom ændre den ligesom Excel regner med musen. Og her mellem dem, så går den bredere eller smallere. Sheet number, de kommer ikke altid sådan rigtigt ud. 1, 2, 3, og så kommer facaderne med 200, så kommer snitterne. Men kan I se, der er en A, der kommer med 108 efter den. Efter hovedet 201 og 300. Vi vil gerne have den selvfølgelig heroppe under 100-tallet. Hvad gør vi? Imens jeg står her, jeg går ind og klikker på sortering. Ja. Kan I se, det står sorterings. Nå, man har ikke valgt nogen sortering på den, hvordan det skal ligesom placeres efter hinanden.
Jeg vælger at sige, at jeg vil gerne have det efter sheet number. Ascending, det betyder, tallene her stiger mod bunden. Hvis jeg vælger descending, det er det største tal, der står her, for eksempel 300, 200, og så går det ned ad den vej. Jeg synes, den er pressende, at de ligesom numrene stiger den vej ned, så siger jeg OK. Kan I sige, at 200 og så videre står efter 103, efter 300 efter 2. 108 er placeret her. Det kan da godt være, at jeg vil gerne have det i noget andet navn, der kalder tegningsliste for eksempel. Sheet number, jeg kan klikke og se tegningsnummer. Tegningsnavn. Dato. For eksempel tegnet A, eller hvad man gerne vil ligesom skrive. Så kan man gøre det altså. I kan se også her under schedules, der er ligesom tilføjet en, der hedder tegningsliste. I de her projekter, man viser jeg, det er også den leverandøreskemaer for eksempel, og de andre på samme facon, som vi har lige lavet den her. Men den tegningsliste skal placeres på et, for eksempel A4 papir her, og i næste video kan I se, hvordan man gør det, hvad man skal være opmærksom på, når man har sat sin tegningsliste på et sheet. Og så vil den stå her selvfølgelig. God fornøjelse med den.